Nu skal vi demonstrere en leg, der hedder alfabetlejen. Og der ligger nogle ord her i på nogle sedler, som de her to piger skal trække op. Og det starter I bare med at gøre. Så skal jeg nok forklare, hvad I skal. Hvad står der på en seddel? Hund. Hund. Så allerførst skal man hoppe stavelserne i ordet. Og bagefter, så skal man finde to bevægelser. Og det skal man med det ved, at vokalerne for eksempel er englehop, og konsonanterne det er sprællende. Så hver gang det er en vokal i det ord, der er på hendes seddel, så skal hun lave en englehop. Det er sådan her, ja. Og så, hvis der er nogle konsonanter, så skal hun lave nogle sprællende. Så først så hopper du stavelserne i dit ord. Der er én stavelse i hund. Godt. Og så skal du sige i rækkefølge. Og nu skal du stave dit ord ved at lave englehop eller sprællemand. Og husk nu, at englehop det var vokaler, og konsonanter det var sprællemand. Så har hun stavet til hund. Og lad os se her. Så trækker hun et ord og ser, om hun har hørt efter. Om hun kan finde ud af det. Så. Der står abe. Abe. Okay, så skal du hoppe dine stavelser i et ord. Der er 2 stavelser. Og så skal du gøre det samme, som hun gjorde til sidst. Du skal stave dit ord ved at bevæge dig i sprællemand eller i englehop. Godt. Legen kan Og det var leges så det. 2 og 2 eller i mindre grupper, imens læreren kigger på. Og hvis der er nogen, der har sværere ved det end andre, så kan man gøre det lidt lettere ved at tage nogle nemmere ord, eller hvis der er nogen, der har et højere niveau, så kan man lave ordene sværere.